Jeg er totalt hygiejnefri, så det her det er virkelig klamt. Rune, hjælp mig! Rune, gør det sådan, gør det sådan. Nej, tag nu op! Okay. Fuck, det gør det. Hjælp mig, jeg er på ryggen. Er du klar? Og jeg siger nu, sig hovedet op. Lad være! Ej, Rune, hvor er du klar? Rune, lad nu være! Du skal bare af. Vent! Du skal ikke hive så hurtigt. Det gør fucking ondt, det der. Du skal holde fast rundt om den. Nu her. Så du har et håndtag. Gør det. Ja. Ja, og så op nu! Hiv nu, hiv! Ej, det må ikke ske igen. Det må ikke ske igen.